Vi befinder os midt i en informationsstrøm. Hver morgen der slår avisernes forsider deres historier stort op. Morgen, middag og aften der er der nyheder på tv. Og vi bombarderes på nettet døgnet rundt i 24 timer med sidste nyt. Men ved du, hvad der er bag mediernes overskrifter? Se Jassi på DR2. Bliv udfordret hver lørdag 22.50. Hvem er kæreste med ham her? Jeg hedder Rasmus Henning. Jeg lever som professionel triatlet. Altså, jeg hverken ryger eller drikker. Vi spørger to eksperter. Det er der krav til en kæreste. Og dem har vi tre af, men kun én er den ægte. Jeg tror, hun er en ekstremt stærk personlighed. Få svaret i Det Ægte Par i morgen kl. 22 på DR1. Afgørelsens time er nær. Hvem skal være stjernen? Alle stjernerne. Seks fantastiske sangere vil yde deres ypperste, når de inviterer til fest direkte fra et kogende messecenter Herning. Det bliver den mest nervepirrende og storståede udgave af Stjerne for en aften. Se finalernes finale fredag kl. 20 på DR1.